skal vi afsted igen. Og det er det sidste afsnit. Og det er dig, der bestemmer i dag. Det er nemlig mig, der bestemmer i dag. Jeg kan sige så meget, at vi skal en tur til Aalborg. Hmm. Det er et meget kristent sted, og det ligger lige ind midt i hjertet af Aalborg. Mere vil jeg ikke afsløre. Så kan du prøve at sidde og gætte lidt på vejen derude. På Dolphy? Nej. Hvor er vi på vej hen? Jamen, du kan se bygningen, der er lige der. Ja. Det er Aalborg Kloster. Ja. Den er fra 1506, og der skal vi hjem. Åh, crazy sted, Nikolaj. Ja, det bliver nemlig rigtig fedt, og der er nogle rigtig, rigtig fede, uhyggelige spøgelseshistorier. Men jeg vil ikke sige for meget, men nu skal vi ind og kigge. Jeg mangler ord. Ja. Det her har fungeret i næsten 600 år, og det er faktisk Danmarks ældste sociale institution. Så der er bare en fantastisk historie her. Hvem har drevet det her sted? Altså, det blev bygget af en rig kone her i Aalborg, der hed Maren, som havde arvet en masse penge efter hendes forældre. Og hun havde lyst til at gøre noget for alle de der fattige, der lå i gaderne rundt omkring i Aalborg, og som var syge, og der var ikke nogen til at tage sig af dem. Så byggede hun det her hus, og det var et kæmpe hus, at det blev bygget for næsten 600 år siden. Og for 600 år siden, der ser Aalborg helt anderledes ud. Ja, men Aalborg var Danmarks næststørste by. Men man skal forestille sig, at det var bittesmå huse, lave huse, lerklinede huse og bindingsværkshuse. Og så var der kirkerne, som var store huse. Og så byggede man tre kloster ind i Aalborg, hvor det her det er det eneste, der er tilbage. Okay. Så der er enormt mange skæbner, der har været igennem det her hus. Ja, det har der. Det har der virkelig. Og det her det var stedet, hvor man kunne få hjælp. Der var ikke mange steder, hvor man ligesom vidste, at kom man der og bankede på klosterporten, så kunne man få hjælpen. Man kan godt forestille sig, at kloster det er sådan et sted, hvor man skal være stille. Mm. Sådan har det bare aldrig været her. Det her kloster har altid været fuld af liv. Alle de der børn, der var der. Og på et tidspunkt, da man så ikke havde klostertid mere i Danmark, så blev den her bygning lavet om til Nordjyllands første skole. Den første latinskole. Senere. Så det har også været skole? Yes, så der har altid været børn her. Det er helt vildt, hvad det her hus kan. Men jeg kan ikke lade være med at bide mærke i, at du sagde, at der både var nonner og munke. Ja, det er også. Det er vel også lidt specielt, at de er sammen. Det måtte de da ikke, måtte de det? Nej, det måtte de ikke, men det var et dobbeltkloster. Så vi havde både nonner, de var i den del af klosteret, og så var der munkene, de var her. Og det er rigtigt, de måtte ikke have noget med hinanden at gøre. På nær i et rum hernede, og når nonnerne skulle ind i det her lokale, så skulle de gå gennem den her meget lave dør. Og man kan sige, hvorfor så lave en dør? Det tror jeg måske, jeg har et godt bud på. De skal jo... De skal vise noget over for mændene, ja, selvfølgelig. Det er rigtigt. Det var en god tid. Det var en god tid. Det er fuldstændig rigtigt. Det var sådan det der erbødighedstegn, det skulle. Men altså, historien er jo, og det er det, der jo giver vores spøgelser og vores genganger herinde, deres historie, det er, at der var en nonne og en munk, der mødtes her. Og det havde de jo altså nok gjort nogle gange. Altså med andre ord, de var forelskede i hinanden. Ja. Og de dyrkede også sex, fordi... Ja, de kunne ikke holde fingeren fra det hinanden. Det kunne de åbenbart ikke. Og det var jo strengt forbudt i den katolske tid, så de forbrød sig virkelig mod alle de love, der var. De blev jo afsløret i det. Ja. Og det var så det, der gjorde, at det blev, der blev en hård eksekvering. Munken, han mistede hovedet. Han blev simpelthen halshugget. Hvad skete der med hende? Altså måske kan man egentlig sige, at det gik hende endnu værre, fordi... Hun blev godt nok i klosteret, men hun endte nede i kælderen, nede i krypten. Jeg har en idé om, hvad det der det er. Ja, jeg tror måske, jeg har prøvet noget lignende. Ja, jeg tror også, der skal bruges mørtel til det her. Skal vi ikke prøve at gå ned i kælderen og kigge? Jo, det gør vi. Det er jo den vildeste kælder, det her. Det her, det er vores krypt. Og det er her, vi har en helt speciel muring nede i krypten, som er helt anderledes end alle de andre søjler. Og det er her, vores nonne, hun er. Og I kan godt se, at den er muret helt specielt op. Og det, jeg har registreret, efter vi er kommet herind som forstander, det er, at nu begynder den altså at slå revner. Nå. Jeg tror, hun fornemmer, at der er nye tider i klosteret. Nye tider i klosteret, ja. Men det her, det siger du, det er simpelthen en... Der er ingen vej ind i det her rum.
der er her. Der er simpelthen muret hele vejen rundt om. Man kan jo se det også, at det er muret op på en helt bestemt måde. Altså det forhold til de andre søjler. Det her, det er lavet senere. Og det har været her, man har tænkt, hvor finder man sted til nonnen og hendes ufødte barn? Det er derinde. Og hun er der endnu? Ja. Du kan jo godt begynde at fornemme, hvad det er, der skal ske hernede, ja, i nat. Jeg kan godt regne ud, hvad der skal ske. Det her rum her, det skal du have. Mm. Og du kan jo lige prøve at tænke på, hvor stort det her, den her firkant den er, om der så er flere derinde. Nu synes jeg, vi skal lade mørket falde på, og så kan du lige gøre dig mentalt klar til at skal herned i den her kælder. Og jeg har en lille ekstra historie. Ja, selvfølgelig har du en ekstra historie. En lille ekstra historie, som er meget uhyggelig. Jeg synes lige, du skal prøve at komme med mig, Mikkel, fordi jeg skal lige vise dig noget herinde. Kan du se her, lige bag ved mig? Ja. Lige her. Der er sådan en fin lille døråbning. Ja. Prøv lige at gå derind. Det her lille rum, vi står inde i nu, Mikkel. Ja. Hvad tror du, det har været brugt til? Det ved jeg ikke. Børnene fra børnehjemmet, de har ville være herinde, eller det har været hospital, pestsyge eller sådan noget. Nej. Her på stedet, der har, som har fungeret som hospital, der har man også taget sig af de psykisk syge, der har været her i byen. Og når de psykisk syge, de blev lidt for udadreagerende, så har man simpelthen puttet dem herned i det her fangehul, for ligesom at få ro på dem. Og der har de jo siddet med nogle af byens fanger også. Nej, det er jo sådan nogle, der er farlige, når de døde. Ja, lige præcis. Og jeg har stillet en lille ting klar til dig herovre i vinduet. Det fungerer sådan med de her to pinde, der står her. De står ved hver sit ja og nej. Og så kan du fint spørge, er det rigtigt, du... Du er puttet ned i det her hul, fordi du er psykisk syg, og hvis det så er rigtigt, så vælter pinden med ja. Det grønlandske pindespil, åndespil der. Ja, ja, lige præcis. Så nu vil jeg overlade dig sammen med alle de her psykisk syge fanger og ja, mennesker. Så god fornøjelse. Tak. Helt stille. Fuldstændig stille. Der er det lille hul, hvor der er kommet mad ind. Er der nogen herinde i fængselscellen? Så lav en lyd. Er der nogen, der stadig sidder fængslet her på Aalborg Kloster? Er der nogen sindssyge? Så jeg er kommet op i selve klosteret. Det rum, jeg er på vej ind i her, det er her, hvor munkene og nonnerne, de ligesom mødtes for kommunikere med hinanden. Det kunne for eksempel være sådan noget med, at der er kommet nye børn ind, og der er fundet nogle spædbørn i porten, hvad er der af sygdomme, og det her i det her rum, jeg står lige nu. Og det er fucking nøjeren. Er der nogen herinde? Jeg synes, jeg kan høre noget herude. Det lyder som om, der er nogen, der går rundt. Er der nogen her? Ej, det ser nøjeren ud. Jeg får de sygeste kuldegysninger, når jeg går herhen. Er der nogen herinde? Prøv at høre. Er der nogen? Det lyder nøjeren. Det her, I kan se her, det er jo den gang, der førte ned til kirken. Så man kan forestille sig, at de er gået her på rad række for at komme ned og komme til gudstjeneste. Alle de her munke og nonner, der har været her på stedet. Er der nogen her på gangen sammen med mig? Så vis jer for mig. Følg efter mig, så kan vi komme til gudstjeneste sammen. Det lyder sygt meget, som om der er nogen, der følger efter mig. Følg efter mig, så kan vi gå til gudstjeneste sammen. Fuck, man! Hvad var det? Nej. Fuck, det var en fucking duk. Fuck.
Og jeg har lige hørt, det lyder som om, der er nogen, der følger efter mig. Så ser jeg det der. Oh, shit, mand. Nej, jeg skal ud herindfra. Oh. Okay, det var nøjeren, det der. Prøv lige at forestille jer, at I sidder, eller I står her. Prøv lige at forestille jer, at I går rundt her på gangen, går ind i et lokal. I kan høre nogen, der følger efter jer, så lige pludselig står der en lige bagved jer, mand. Så er det bare en duk. Rolig, Nikolaj. Rolig. Tæl lige til 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ro på. Jeg tror, jeg vil prøve at gå i gang med at spille det her grønlandske åndespil, der står lige der. Som I kan se, så er der en pind, der betyder ja, og en pind, der betyder nej. Så handler det om at få ånden til at skubbe til en af de to pinde. Er der nogen herinde i fængselscellen på Aalborg Kloster, så skub til pinden, der står ja på. Skub til pinden, så ved jeg, du er. Hvorfor? Bør. Der lugter. Rent udsagt af pis. Der lugter af tis nu. Og det gjorde der ikke for et øjeblik. Det er virkelig mærkeligt, og jeg har ikke pisset i bukserne. Sådan en ammoniak. Var det sådan, det lugtede herinde, da du var her? Vælg pinden, hvis det er rigtigt. Var man tvunget til at bare pisse og skide her i hjørnerne? Og så boede man herinde i sit eget lort. Er det det, jeg kan lugte? Kæft, hvor det lugter. Det er virkelig underligt. Det lugter virkelig klamt. Og det gjorde det ikke lige før, da jeg kom ind. Det er virkelig underligt. Det er underligt, fordi jeg får den vildeste trykken på brystet lige nu. Lige her. I hjertet. Og hjertebanken. Det lugter af pis. Er det sådan her, man fik det, når man sad hernede? Var det sådan? Det stank af pis. Det trykker fra brystet. Luften er ubehagelig. Er der nogen, der gør det her ved mig? Hvis du er her, så lav et tegn på, at du er her. Det er begge to, der er væltet. Jeg ryster så meget lige nu. Stille. Den ligger deroppe. Den er fløjet hele vejen deroppe fra og dernede. Er der nogen herinde sammen med mig lige nu? Giv et tegn. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men jeg kan reelt høre mit eget hjerte fucking slå. Jeg har det sygt meget, som om der er nogen, der følger efter mig. Og jeg er bestemt ikke alene her på Aalborg Kloster. Og nu vil jeg prøve en lille ting, vi ikke har prøvet før. Nu skal I prøve at se her. Ja, jeg har en blok papir, og jeg har en kuglepen. Og så vil jeg simpelthen skrive alle de ord ned, der bare falder mig i hovedet. Og hvis der er nogen til stede her på Aalborg Kloster som mig, så kom op og brug min energi. Brug min energi til at få mig til at skrive nogle helt tilfældige ord. De ord, der bare falder mig ind først, det er kloster. Kloster, ost,
Kan I måske få mig til at skrive et navn? Få mig til at skrive et navn? Det første ord, der falder mig ind, det er faktisk Jens. Er her nogen munke? Er her nogen nonner? Nogen sindssyge? Nogen kriminelle? Nogen forældreløse børn? Nogle pestsyge? Jamen, den har jo det hele det her. Hvad fanden er det også for et sted? Altså. Jeg skriver bare alle de ord, der lige falder mig ind her. Spøgelser. Hvad var det? Er der nogen, der banker her? Er det en mand eller en dame? Mand eller dame, der er her? Er det en mand eller en dame? Jeg får lyst til at skrive mand. Der. Har vi det sted? Hun skulle være muret inde med hendes ufødte barn. Nonnen. Jeg har desværre ikke noget navn på hende. Nonne? Der blev muret inde herinde. Bang tilbage på muren på den modsatte side. Hvis du er inde bag den her mur, så bang tilbage. Så kan jeg høre dig. Hun er lige herinde. Bang tilbage. Hvis du er derinde. Få mig til at skrive nogle flere ord. Kom over, brug min hånd. Før min hånd ned på papiret. Kan du prøve at fortælle mig et årstal? Få mig til at skrive et årstal. Jeg får lyst til at skrive 1480. Har ingen idé hvorfor. Hvorfor skal jeg skrive 1480? Er det det årstal, du var munk her på klosteret? Ja eller nej? Nej, skal. Nej. Man siger, at en gang imellem, så kommer munken herned for at møde hans døde hustru, som ligger, eller døde kæreste, for de blev aldrig gift, som er inde bag muren. Munk! Er du her? Så giv et tegn. Hvis du er hernede, munk, så giv et tegn. De siger også, at der engang imellem viser sig en ridder hernede i en blå kappe. Er der en ridder til stede her på klosteret? Det bliver da mærkeligt. Jeg har ikke fået en skid af det der trykken for brystet, efter jeg går ud af det lokale derinde. Det er mega mærkeligt. Det er mega mærkeligt. Stanken af pis er her heller ikke. Den var kun derinde. Er her nogen? I kælderen? Er det rigtigt, hvis jeg har fat i en mand, som har været munk her i 1480, er det dig, der har haft et forhold til en af nonnerne? Ja eller nej? Jeg får lyst til at skrive ja. Nu vil jeg prøve at lave en ghostbox session og se efter, om vi kan få den her nonne til at kommunikere. Eller munken, eller nogle børn, eller nogle kriminelle, eller nogle vanvittige, eller nogle pestsyge. Det har det hele, så lad os prøve at se efter, hvad vi kan få til at dukke op på ghostboxen. Hvis der er nogen hernede, en nonne, der er fanget inde bag muren, så sig noget. Så kan jeg høre dig. Har jeg fat i den person, der fik hakket hovedet af her på stedet? Nej. Er det rigtigt,
at din kæreste, han fik hugget sit hoved af, fordi at I var kærester. Forsøgte du på at sige noget der? Gør det igen. Arh, nu får jeg lige trykken for brystet igen, mand. Det går faktisk ondt. Er der nogen, der gør det her ved mig? Er der nogen, der trykker mig for brystet? Er munken, der fik hakket hovedet til stede her? Ja eller nej? Jeg får lyst til at skrive ja nu. Det er sygt mærkeligt. Det er sygt mærkeligt, det her. Blev din kæreste muret inde i kælderen? Er det derfor, du ikke kan forlade stedet her? Ja, får jeg lyst til at skrive. Det er fucking mærkeligt, det her. Det er for sindssygt, det her. Er det fordi, at du giver mig de smerter, du havde, da du var syg? Det gør virkelig ondt. Forsøger du at påføre mig de smerter, du var udsat for, da du var her på klosteret? Måske døde du det. Skal væk, sagde den! Okay, jeg skal væk. Det er sygt meget, som om der er nogen, der går rundt herude. Er der nogen, der går rundt her? Det er det, jeg kunne se et eller andet. Fuck. Hvad var det? Jeg så et eller andet. Jeg kan ikke det her mere alene. Det er simpelthen for vanvittigt. Miguel, du er simpelthen nødt til at komme herop nu. Jeg tør ikke være herop alene mere. Jamen, det passer meget godt, for jeg er også på vej op til dig. Åh, det er godt. Det er for sindssygt, det her. Skynd dig. Hvad var det? Det er mig. Hvor er du henne? Jeg er herinde i rummet. Det er sindssygt, det her sted. Det er fucking vanvittigt, det her sted. Fuldstændig vanvittigt. Hvad oplever du? Prøv at høre, jeg har hele tiden haft fornemmelsen af, at jeg ikke er alene her. Ja. Jeg kan høre folk, der går rundt her. Ja. Jeg har lige hørt en dør åben, og jeg kan høre nogen, der banker. Og prøv at se her, det her er det vilde af det hele. Jeg sidder med det her stykke papir her, ja, og prøver at få de her ånder til at kommunikere med mig ved, at jeg skal skrive de ord, der falder mig ind. Ja. Jeg har fået et navn på en, der hedder Jens. Så har jeg spurgt efter, er det rigtigt, du har fået hugget hovedet af, og det er derfor, du ikke vil forlade stedet, fordi din kæreste sidder muret inde hernede. Fik jeg lyst til at skrive ja. Jeg ved godt, det er... Jamen, det er jo associationen, ikke også? Men du får et svar i dit hoved. Det, måske og måske ikke, men jeg synes, det derude, det var for vanvittigt. Jeg kunne høre nogen, der gik herude. Og så kunne jeg høre, det var ligesom om, at der blev åbnet en dør. Okay, er du klar til at høre, hvad jeg har oplevet? Ja. Nede i kælderen. Dit grønlandske pindespil. Mens jeg står og filmer rundt i lokalet, så flyver det ned bag nakken på mig. Ja. Hvis du er her, så lav et tegn. Det er begge to, der er væltet. Så går jeg ud og laver en ghostbox session. Jeg synes ikke, jeg kan få noget kontakt med hende inde i muren. Lige pludselig, så spørger jeg efter sindssyge. Jeg spørger efter kriminelle, og jeg spørger efter børn og sådan noget. Så lige pludselig kommer den bare lige så fint. Du skal væk. Jeg synes, vi skal sige, at det her det var noget af det vildeste, vi har oplevet den her sæson. Det er noget af det mest crazy, det her. Det er det, jeg kunne se et eller andet. Fuck. Hvad var det? Og jeg synes bare, vi skal se jer få pakket sammen og så komme ud herfra. Ud af Aalborg i en helvedes fart. Det var sindssygt, Nikolaj. Det var fucking vanvittigt. Jeg er glad for, det er overstået nu.
Der var et eller andet, der rørte ved mig der. Ej, for helvede, mand! Tak for en god sæson, Nikolaj. Ja, i lige måde. Det har været en sindssyg sæson. Vanvittigt. Hvad var det? Men vi har fået nogle fede beviser på, at der rent faktisk er nogen. Prøv lige at løbe ud og hente Nikolaj nu. Fuck det. Fuck det lort. Jeg er fuldstændig overbevist om, at det spørger på Aalborg Kloster. Fuldstændig. De ting, jeg har oplevet i dag, det kan jeg ikke forklare. Nu skal vi bare hjem og putte og drømme lidt om gode ting. Gode ting, ja.